Det ringer snart ud til sommerferie i den danske folkeskole. Mens eleverne nyder solen, sidder lærerne og politikerne tilbage og sveder over inklusionsloven. Hvordan den skal indføres og hvor mange penge, der skal bruges i Odense, er stadig et stort spørgsmål. Men en ting er sikkert. Hvis specialeleverne skal ind i de almindelige klasser, skal der en langsigtet plan til. Frederik ligner en dreng som alle andre. Han adskiller sig ved at have diagnosen ADHD. Det gør, at han er urolig og har svært ved at koncentrere sig. På grund af Frederiks sygdom har han på skift modtaget almen og specialundervisning. Tilbud om specialundervisning har især stor betydning for ham. Det har hjulpet mig helt vildt fagligt. Jeg har rykket mig ved, at jeg har en base, jeg kunne komme over og så hjem til basen og samle op. Så jo, det har hjulpet mig rigtig meget. Et bredt flertal i Folketinget vedtog i april inklusionsloven. Loven betyder, at Frederik må pakke tasken og fremover permanent rykke fra specialklassen ind i normalklassen. I Odense Kommune har skolerne i flere år prøvet at inkludere specialelever i den almindelige undervisning. Og det med positive resultater. Lene Skov Weisselt underviser til daglig elever med særlige behov. Hun savner en plan for, hvordan inklusionsloven skal fungere, hvis specialelever vedvarende lukkes ind i normalundervisningen. Det er godt frygt, vi taber nogle børn, og vi taber nogle familier, som simpelthen opgiver. Fordi de løber panden mod en mur i et system, hvor de ikke føler, at de bliver lyttet til. I Odense Lærerforening er man opmærksom på problemerne med inklusion. Foreningen har derfor lavet en plan for, hvordan de mener, at inklusion bør løses. Først og fremmest så handler det om, at lærerne de skal være godt rustet, altså uddannet til det. Og det mener vi ikke, at vi er nu. Så der har Odense Kommune har et kæmpe ansvar for at igangsætte sådan en plan. Og vi har jo lavet et forslag til det, så det venter vi på, at kommunen at de vil tage imod. Hos Odense Kommune er inklusion af specialelever på dagsordenen, og kommunen har altså en plan for, hvordan inklusion skal foregå. Vi har ikke flere penge, end vi har, men at vi vil også gerne sådan set kvittere med, at hvis eller når et barn skal gå fra det specielle til det almene, så skal pengene følge med. Så det er ikke noget med, at lærerne skal tro, at man skal modtage mange andre børn, som er meget specielle, med den samme ressourceramme. Vi tænker også en omfordeling af det, vi har. Tilbage hos Frederik er han ikke i tvivl om betydningen af specialundervisningen. Han har jo ikke stået her, hvis jeg ikke var rykket. Det er en længere historie, men fordi at der blev taget hånd om en, det gjorde der. Man blev respekteret. Odense Kommune er en af de kommuner med færre specialelever. På nuværende tidspunkt går ca. 4% af eleverne i specialklasser.